Kapitel 9. Den halvanden år yngre Poul stod på toilettet sammen med Magnus. Elpæren, der oplyste det lille rum uden vinduer, kastede et uvirkeligt skær over det hele. Fra dagslyset var de trådt ind i denne natverden med al dens hemmelighedsfulde mystik. De legede med deres tissemænd, som var ved at blive stive. Snart stod de begge hårde og strittende. Magnus var ret stor, større end de andre drenges, men sådan kunne der jo være lidt forskel på dem. Min er størst, sagde Poul. Nej, det er min, svarede Magnus. De målte og var nøjagtigt lige store. Lå ved siden af hinanden som to tvillinger. Helt ens. Det var et nyt syn. Det var ellers altid sådan, at den anden manglede et større eller mindre stykke for at nå helt ind. Det skræmte ikke Poul, at Magnus kunne fylde pladsen ud. De havde tvillingepikke, og det var sådan set bare sjovt. Jeg ved, hvordan det så ud, hvis nogen var større. Hvis man så det fra den anden side, og en eller anden bankede imod ens ben, men man ikke selv kunne nå. Det havde Poul aldrig set. Det havde Magnus sikkert heller ikke. Han havde jo sådan en ligesom Poul. Det var derfor, Magnus havde troet, at hans var størst, og at de var ens. To stykker min af den største, og så gik det lige op. Ligesom at tøj og sko var i forskellige størrelser, var der åbenbart også tissemænd i forskellige numre. Det måtte være det største nummer, Poul og Magnus brugte. Meget større end de andre drenge. Bortset fra dem med hår på, naturligvis. Men blandt de almindelige, der ikke var blevet forvandlet. Egentlig var det mærkeligt, at ingen af de andre brugte det nummer. Måske var det slet ikke godt. Måske var der noget i vejen med det. Hvad nu, hvis det var forkert? Magnus boede hjemme og gik bare i skolen. Poul var ikke så stærk som de andre drenge og kunne heller ikke løbe særlig hurtigt. Måske havde rigtige drenge små tissemænd. Og så havde anden sorteringen fået det store nummer i diller, for at man skulle kunne genkende dem. Men mange af de andre var misundelige og ville gerne have sådan en. Så kunne det ikke være forkert. Det var snarere sådan, at Poul havde en stor tissemand, i stedet for at være stærk og kunne løbe hurtigt. Tankestrømmen var passeret på få sekunder. Poul havde kun været fjern et øjeblik, da Magnus kaldte ham tilbage og viste, hvordan man kunne dreje dem rundt om hinanden. Det havde Poul ikke prøvet før. Han havde nu ellers prøvet meget af den slags. Mest af sutte, sådan som han også engang havde gjort det på Magnus. Og Magnus så var kommet til at fortælle det til Janus. Janus af alle. Så snakkede alle straks om det. Som om Janus havde noget at lade nogen høre. Intermezzo 9. Og hun var så fræk og liderlig, at alle de andre piger blev helt flove. Og nede i ludertasken var der kondomer og spermpiller. Og dem gav hun til alle mændene, og så knaldede de hende en gang til. De andre piger jagede hende ud af byen, fordi hun var så fræk. Men så tog hun til en anden by, og så knaldede hun også med alle mændene der. Og hun opførte sig endnu frækkere end i den første by, og knaldede mange, mange gange med alle mændene i byen. Og nogle gange var hun sammen med flere af dem på én gang. Det er da kedeligt, at hun bare knalder dem, tænkte Poul med stigende irritation. Valborg siger jo ikke noget om, hvad de lavede. Hvordan gjorde de? Det ville være meget mere spændende, hvis en af mændene havde et større pik end alle de andre til sammen, og den så kom ud af munden på hende, når han stak den op i hendes fise. Det er altså rigtig frækt, sagde Biver. Poul var bestemt ikke enig og begyndte at føle sig lidt udenfor. Trods disse modsætninger udgjorde de tre børn alligevel en slags enhed. De havde lukket sig ind i et mentalt rum, fjern fra de to voksne oppe foran, som hverken så eller hørte.
hvad der foregik. Kapitel 10. Janus havde virkelig ikke noget at lade nogen høre. Det var ham, der i sin tid havde fået Paul ind i det, men senere ville han ikke indrømme det. Magnus havde spurgt Paul, om han havde prøvet det før. Det havde Paul så fortalt. Om ikke Magnus så begyndte at hviske med Janus om det. Så benægtede Janus og kastede sig ud i en af sine vilde historier om alle de pikke, Paul havde slikket på. Det var løgn. Det hele. Dengang. Dengang vidste hverken Paul eller Janus, at Paul et år senere ville være nået igennem det meste af Janus' liste. Janus var voldsomt interesseret i frække og ulækre ting. Det burde ikke have forbavset Paul, at Janus en dag tvang ham til at slikke på sin tissemand. Det gjorde det strengt taget heller ikke. På en måde havde Paul vist forventet det uden helt at være klar over det. Der havde været en sært dirrende uro i luften den dag, Janus kom ind på hans værelse og spurgte, om han kunne holde på en hemmelighed. Ja, sværger du? Okay. Paul havde slået kryds over brystet, også selvom han var lidt ængstelig for, hvad der nu ville ske. Janus havde hivet den frem. Sut min pik. Nej, jeg vil ej. Du har sværget på det, så bliver du nødt til at gøre det. Jeg vil ikke. Du har sværget. Hvis du ikke gør det, må jeg skære halsen over på dig. Paul var faldet ned på knæ. Havde flere gange nærmet sig, men ikke kunne få sig selv til det. Hver gang han åbnede munden og var lige ved, havde noget bremset ham. Ikke bare den sure skridtlugt. Noget blokerede, så han ikke kunne. Først efter gentagne trusler om at få halsen skåret over, havde Paul taget den ind i munden. Da han først var i gang, var det ikke særlig slemt. Men det førte meget mere med sig, end Paul havde kunnet forudse. I begyndelsen var det mest med Janus, men efterhånden greb det om sig. Janus var en sær en. Ikke bare på grund af alle hans ulækre idéer, men også fordi han nogle gange sagde nogle mærkelige ting. Ikke sådan som alt det ulækre, han fandt på. Bare mærkeligt. En gang, hvor de sad ude i badekarret, ville Janus have, at de skulle måle tissemænd. Men Janus snød og viste noget forkert med fingrene. Ikke at han ændrede på målet. Men han tog det på bagsiden og tog også pungen med. Paul havde taget mål med fingrene af sin egen på forsiden. Selvfølgelig var Janus større, når han også tog pungen med. Han troede vist, at han var rigtig smart. Men Paul så det godt. Janus blev imidlertid ved sit, og så lod Paul ham vinde. Også selvom han vidste, at det var snyd. Så talte de lidt om, at deres tissemænd var større end de fleste andre drenges. Det er fordi, at det ikke bare er den, vi er født med, forklarede Janus. Det er en, vores mødre har været ude at stjæle. Min mor fandt den her til mig, og din mor fandt den næsten lige så stor til dig. Paul troede ikke rigtigt på den forklaring, men han gad ikke protestere. Det var en typisk Janus-historie, og dem kom han med så mange af, at ingen gad at sige noget til det. Men det undrede Paul, at Janus havde troet, at han hoppede på den. Både det snydetrik og den historie med mødrene. Troede Janus virkelig, at Paul var så dum? Det gjorde han sikkert. Dels fordi Paul ikke protesterede, og dels fordi, at Paul indimellem kom til at spille dum. Det var kun udenpå. Indeni var Paul ikke dum. Tværtimod tænkte han over mange ting. Mange flere end andre var klar over. Derfor grundede han også over de ting, der var blevet sagt. Selvom det bare var en Janus-historie, var det nu alligevel en lidt sjov tanke. Tænk, hvis det var rigtigt. Så måtte der jo et eller andet sted rende en anden dreng rundt med Pauls tissemand.
Hvor ville det være mærkeligt. At de begge troede, at det var deres egen og ikke vidste, hvordan deres rigtige tissemand så ud. Ikke kendte hinanden og ikke anede, hvem hinanden var. Måske boede han i et helt andet land. Det kunne også være, at de kendte hinanden. Men de ville ikke være klar over det. Så kunne en hvilken som helst af de andre i virkeligheden være Pouls rigtige tissemand. Nej. Det var selvfølgelig bare en af de sædvanlige historier. Det vidste Poul godt, ligesom han vidste, at Janus havde snydt. Alligevel var han allerede begyndt at gå ind på tanken. Janus' var nok alligevel større. Poul kunne ikke forklare det for sig selv, for det var den jo ikke. Men det var den så på en måde alligevel. Det blev de i hvert fald enige om, og så var det vedtaget. Det ændrede sig alt sammen, da de fandt ud af diller mod diller målemetoden. Så måtte Janus indrømme, at Pouls var størst. Det havde han for øvrigt allerede indrømmet lidt tidligere, dengang med Logen. Logen var en leg, de havde leget sammen med nogle andre drenge. Det var en pikloge, og Poul havde fået lov at være den øverste myndighed, fordi han havde den største. De andre drenge sagde, at Pouls var større end de andre, også Janus'. Og så måtte Janus bøje sig. Hvert år havde logen en særlig begivenhed, hvor alle blev set, målt og vurderet. År efter år vandt den gamle stormester igen. Endnu et år som ubesejret mester i logen, og den er større end nogensinde. Han er blevet ældre. Hårene dernede er begyndt at blive grå. Der er kommet nogle nye ind i logen, som er meget store. Men den gamle mester vokser fra dem alle, fantaserede Poul. Lidt på vej ud af lejen, lidt på vej ind i sin egen verden. Men så kom Janus med endnu en af sine mærkelige idéer. Så hver dag skal der også skæres et lille stykke af den. Den skal trimmes, så den ikke vokser for meget, ellers bliver den alt for stor. Poul havde bestemt ikke lyst til, at nogen skulle skære i hans tissemand. Tanken gjorde ham faktisk lidt bange. Tænk, hvis Janus kunne finde på det. Man kunne aldrig vide med ham. Poul kunne heller ikke rigtig forstå det. Hvorfor syntes Janus, at det skulle være sådan? Dengang ude i badet havde Janus snydt for at få den største. Nu sagde han pludselig, at det ikke var godt, hvis den blev for stor. Skulle den helst være stor eller helst ikke? Hvad var rigtigt? Janus var nok bare misundelig, fordi hans ikke var lige så stor. Men hvad nu, hvis det var rigtigt dengang ude i badekarret, hvor han snød, selvom det var snyd? Måske var det ikke meningen, at Poul skulle være større. Måske var det rigtige, hvis Janus havde den største. Der var så meget, der var svært at finde ud af. Især om rigtigt at tisse mind. Det var nok ikke helt rigtigt, da Poul nogle måneder senere for anden gang stod ude på toilettet sammen med Magnus, og de prøvede at måle. Men denne gang fik Janus ikke noget at vide om det. Intermezzo 10. Poul kunne godt se, at fingrene var helt udspilede. Men alligevel, hvis det kunne vises med én hånd. Men man kunne vise meget med én hånd. Så nu dengang Janus havde prøvet at snyde. Så vidt Poul kunne se, når Biver satte fingrene ned til bukserne, lavede han ikke det trick med at tage nosserne med. Han målte vist fra det rigtige sted. Men han smilede også på en frisk, fræk måde, der mindede lidt om Janus. Det gjorde det mål, han viste også. Eller gjorde det? Hvis Bivers i ren længde uden snyd var lige så stor som Janus' med tilsatte forstørrelsesklunker, så var den større end Pouls. Men var det så meget, han viste? Var det ikke bare sådan nogenlunde ligesom de andre drenge? Poul vidste godt, at han ikke var særlig god til at se sådan noget.
Hver gang de skulle noget op i skolen med øjemål, gik det helt galt for Poul. Han havde jo også troet, at Magnus' var mindre, selvom han så den lige foran sig. Men hvorfor viste Biver først med to hænder, og så noget, der virkede mindre med kun én hånd, og sagde, at det var mere end før? Det var jo nok bare, fordi Poul ikke kunne finde ud af sådan noget. Biver viste sikkert et større mål end tidligere. Det så bare anderledes ud, når han gjorde det på den måde. Poul kunne godt se bulen, og at den var stor. Men han var sikker på, at han nemt kunne slå den. Var han nu også så sikker? Ja. Nej. Ja. Nej. Jeg kan slå den. Hvad nu, hvis jeg alligevel ikke kan? Det kan jeg da. Måske kan jeg ikke alligevel. Jo, selvfølgelig kunne han slå den. Det måtte han da kunne. Sådan måtte det nødvendigvis være. Biver var bare en blærerøv. En dum lille dreng, der troede, at han havde noget at prale med. Det havde han overhovedet ikke. Ha! Han skulle bare lige vide. Poul kunne let have sat ham på plads.